Som ung skuespillerinde blev jeg jo tit ringet op af fyre, af mænd, der kom med forskellige sjofle tilbud. Og det var irriterende, og jeg endte derfor ret hurtigt med at få et hemmeligt nummer. Men så efter noget tid, så var der pludselig en, der begyndte at ringe til mig på det her hemmelige nummer. Det var jo ret skræmmende, synes jeg. Han havde sådan en hæs stemme, og han kunne ringe og sige ting som, jeg kan sige, du er hjemme nu, eller jeg kommer og knipper dig, eller jeg kommer og tager dig, bare vent, og sådan nogle ting der. Og jeg blev skide bange, og jeg lagde røret på ret hurtigt. Men det blev ved, og også om natten, dag og nat, ringede det her menneske. Og jeg kunne jo hive stikket ud om natten, men det var ret svært at også have stikket ud om dagen som freelance skuespillerinde. Og jeg snakkede med forskellige skuespillerkolleger, som havde oplevet det samme som mig. Det var der rigtig mange, der havde faktisk. Og de sagde, ved du hvad, du skal bare ignorere det der, hvis du bliver ved med at lægge røret på, lad være med at reagere på det, så holder det op. Og det gjorde jeg, men det holdt bare ikke op. Det blev ved, og det blev værre og værre. Og til sidst så begyndte jeg jo at blive paranoid. Jeg tænkte, hvad fanden, altså hvem er det, der har mit hemmelige nummer? Og jeg kiggede mig om på gaden, og jeg tænkte, er det ham, der står der? Er det ham, der står der? Er nogen, der ved, hvornår jeg er hjemme, og hvornår jeg ikke er hjemme? Og sådan noget. Og jeg fik angstforestillinger om mig og ham og en kniv alene i min trappeopgang og sådan noget. Jeg tænkte, det her menneske vil mig måske tage livs. Altså, så det var virkelig skrækkeligt. Men sådan en dag, så var det min datter, der dengang var 8 år, der tog telefonen. Og så kom hun ind og siger, mor, der er sådan en mærkelig mand i telefonen, og så tænkte jeg, nu går den sgu ikke længere. Og så tog jeg røret, og så talte jeg til ham for første gang, og jeg fortalte ham præcis, hvordan jeg havde det. Jeg fortalte, at han skræmte mig. Jeg fortalte, at jeg kiggede efter ham, om han stod og lurede på mig på gaden. Jeg fortalte ham, at jeg var bange for, at han ville mig til livs, og jeg sagde til ham, at jeg selvfølgelig ville få et nyt hemmeligt telefonnummer, og også hvor besværligt det ville være for mig, eftersom jeg nu var freelance. At det ville få store konsekvenser for mit arbejdsliv også. Og jeg sluttede med at sige til ham, vil du ikke nok holde op? Og så lagde han røret på for første gang, og så holdt han op. Han ringede aldrig igen. Og jeg var lettet, men også rigtig stolt af mig selv. Og jeg tænkte, jamen, det var mig, der startede dialogen, og det er åbenbart det, der skal til. Så jeg tror ikke på, at den her slags ting skal eller kan tease ihjel.